Nu er vi tilbage med en ny video, og får også Mia med. Kys. Jeg tvinger hende. Ja, det kan du. Jeg kommer bare over til en hyggeaften og siger, hey, vi skal lave en video. Okay. Nå, men i dag der skal vi lave noget lidt sjovt. Vi skal gætte hinandens Insta-billeder og Instagram-captions. Så jeg viser et billede, og Mia skal gætte. Det er vores egen Instagram, vi gætter, ikke? Ja. Det giver mening, at vi starter. Men inden det, så gå lige ind og tryk på følg-knappen på kanalen, for det vil vi gerne have. Ja. Yes! Og hvis I ikke følger os i forvejen på Instagram, så får I lige smækket i ansigtet på jer nu. I hvert fald I skal også, nogle eksempler på, hvad vi har på Instagram. Og hvis I kan lide det, så kan I gå ned og følge os på Instagram. Exactly, and that would be very nice. Yeah. Men jeg synes bare, vi skal gå i gang. Skal jeg starte? Ja, du starter. Okay. Så starter vi med det her billede. Jeg har lige taget et screenshot af det. Som, jeg kan ikke engang sige, hvornår det er fra. Så ja. Det er fra min ferie på Bali, men er det et throwback-billede, eller er det et billede, for jeg har postet sådan 3 gange? Jeg skriver noget med vejret. Ej, jeg ved det ikke. Jeg aner ikke, hvad jeg skrev. Okay, skal du have det? Ja, jeg får ikke point. Okay, kan ikke vente til næste rejse. #Kelly, som jeg så ikke bliver næste rejse alligevel. Altså, vi skal nok tage til Kelly på et tidspunkt. Skal jeg så tage det? Ja. Okay. Jeg har valgt det her billede. Ja. Hvad har du skrevet? Det er fandme lang tid siden. Ja. Det er sådan første G. Det er for den the party festen, der gik galt. Ja. Jeg har sgu nok skrevet et eller andet med... Ja! I like to party. Er det ikke det, jeg har skrevet? I like to party. Fuck, jeg er god. Fuck, du er vild! Jeg har heller ikke så mange billeder som dig. Nej, true. Du har mange. Ja. Så er det din tur. Jeg har... Det her billede. Har jeg ikke bare skrevet frød? Jeg tror, jeg har skrevet frød. Ha! Det er en cheater, for du har ikke skrevet noget! Har jeg ikke? Nej. Ej, prøv at se. Du har ikke skrevet noget. Ej. Fuck, men jeg kunne godt have skrevet frød. Ja. Eller sådan noget. Okay. Så tager vi det her billede. Et lille selfie. Time to move on. Bitch face on. Ja, men det var også fordi det var det første time to move on. Ja, fordi det var sådan det første jeg tror det var et af de første ting jeg postede på Insta efter at jeg havde holdt en pause fra Insta. Og det havde jeg mens jeg var kæreste med Mikkel. Ej, hvor sjovt. Så det var også lige efter jeg slog op. Time to move on. Så ved alle det. Ja. Ej, lol. What the fuck to see what? Jeg er ret god til det. Ja. Jeg kan ikke huske. Okay. Her har vi også et lille bitchface selfie. Jeg har skrevet sådan et eller andet engelsk tekst om en eller anden fyr eller sådan noget. Hvor jeg sådan, I don't know, jeg har jo lavet sådan noget 80'er sådan der. Altså. Præcis. Og de har alle sammen en total caption. Ej, jeg ved det. Jeg har ingen anelse. Sassy bitchy. Eller, ja, ikke helt. Den her, den er faktisk sad eller sådan noget. Den her, den er faktisk lidt self-pity-ish. Fordi det er note to self, stop expecting. Så jeg ved ikke lige, hvad det var, du havde ekspektationer til, men de opfyldte det tydeligvis ikke. Ja, okay. Nå. Jeg har det her billede. Det er noget med en gåtur, men jeg har skrevet noget med gåtur. Gåtur langt promenaden eller sådan noget. Det blev til en gåtur i går aftes eller sådan noget i den stil. En lille god, så blev det til i går. Ja, what the fuck? Og det er dig, der har taget billedet. Ja, jeg er en god fotograf. Ej, what the fuck? Nå. Ja. Altså, du gætter, eller jeg gætter ikke en eneste. Jeg har heller ikke... Altså, du poster også nogle gange 2 om dagen. Så ja. Sådan... Okay, jeg har taget det her billede. Jeg har også taget nogle svære nogle. Lol, har jeg skrevet noget til det der? Jeg bare... Det ved jeg ikke, okay? Jeg har skrevet sådan noget... Nøderdød. Ø-hoptur eller sådan noget. Næsten, du skrevet, i går stod på øhop ved Fifi øerne. Yes, okay, den tæller. Der var jeg okay. Den tæller. Eller okay. Hvad man siger. Nå, så har jeg taget der billede. Walk into the club like what up, I got soap bubbles. Irriterende. Yep. Den er også nem. Jeg tror også, det er, fordi jeg også nogle gange sådan tænker virkelig over mine captions. Og det gør jeg ikke. Ja. Jeg tænker sådan altid på at lave en sjov caption. Eller bare i hvert fald noget, der sådan ikke er så almindeligt. Og så er der også nogle gange, hvor det bare er en smiley eller sådan noget. Ja. Men ja. Okay, sidste fra mig. Det er billeder af mig faktisk. Ja, det er et billede af dig, men hvad fuck? Det er meget detaljeret, det du skriver. Er det? Eller detaljeret. Så er det også fucking svært. Nej, men det er sådan meget sådan... Det er sikkert sådan noget med, at vi overlevede en eller anden køretur op på en fucking scooter i Thailand, eller døde næsten. Ja, ja. Den vil jeg faktisk gå til næsten. Det er, du har skrevet, aldrig prøvet at køre scooter før, lige med, vi skal da selv køre scooter. Hashtag hjælp, hashtag, hvordan starter man sådan en ting? Det var, det var altså også en lang dag. Oh my god. Vi starter med at blive med at blinke. Og på et tidspunkt, vi er sådan kun nået sådan 1 kilometer eller sådan noget. Og du bare sådan, Mia, jeg vil altså ikke mere, hvis jeg ikke kan få dig til at stoppe med at blinke. Det kommer udtryk, og jeg er bange for, at politiet skal stoppe mig. Jamen, det var fordi, vi blev ved med at blinke. Det var noget virkelig. Og sådan, jeg vil altså ikke mere. Og jeg var sådan, men vi har så betalt for dem. Jeg vil altså gerne tage dig sammen. Det var bare sådan, du blev ved med at blinke. Jeg var bare sådan, stop Mia, stop. Nå, okay. Så har jeg taget den her. Den kan du godt. Sorry daddy. Ja. Ja. Exactly. Lol, du kan alle de captions. Nå. Wow. Nå, skal vi se om du kan dine billeder til dine captions. Mm. Okay. Den her, den hedder... der er en caption, der bare hedder See you soon, sis. Det er noget med dig. Er det ikke det? Det er det. Hvad fanden, det er for nyligt. Er det rigtigt? Det ringer ikke. Altså, jeg tror det er med dig. Så er det billede med mig? Ja. Yeah. Ja, det er også rigtigt nok. Det er det her billede. Ja. Yeah. Selfie i spejlet nede på Froggies. Ja, yeah, ja. Yeah. Det var lige før jeg tog afsted. Ja, yeah, fordi jeg tænkte nemlig, at det, altså, jeg tog det før. Mm-hmm. Ja, okay. Nå ja, så er det mig. Jeg har så den her. Having a laugh. Og det er, hvor jeg sidder på en café i Bali og griner. Ja. Oh my Jesus Christ. Jeg synes, det var svært, fordi sådan having a laugh, det kunne da skulle være i alle situationer. Mm-hmm. Altså nu, ikke? Nå, jeg tror. Så er der en, der hedder Crazy Aften. Det er sådan cirka alle mine byture. Okay, jeg kan hjælpe med, at der er en smiley af et hospital. Det er den... hvad fanden? Er det Fine af mig, der står? Jeg har altså kun været på hospitalet i... Jeg kan ikke huske, hvordan billedet ser ud, okay? Men det er fra Aarhus. For nylig. Ja. Men det er bare et billede af... Okay, det er billeder af mig. Og et glas vin. Ja. Tintor. Okay. Pist for kom frit frem. Føler billeder skader. Skal der også være? Nå, skal der også være plads til. Føler billeder skal der også være plads til. Åh, jeg tror det er billede et selfie. Mm. Men den har faktisk ingen idé om. Jeg kan sige det er et selfie, det tror jeg det er, men jeg ved ikke. Det er lang tid siden. Det har sådan været really crazy. Nå, så har jeg en her, der hedder... Der er en, der hedder... Og der blev hygget max her til aften. Palme ananas. Palme ananas, det er for en ferie. Men hvilken? Palme ananas. Oh my god, nej. Er det fra Spanien? What? I don't know. Det her billede. Jeg ved faktisk ikke, hvem hun er. Det er Sabrina. Det er en fra atletik. Det er fra... Det er et ret cute billede af jer. Helt vildt. Vi havde det fucking sjovt der. Det var virkelig en god tur. By the way. Ej, det havde jeg ikke gættet. Der var jeg helt væk. Jeg troede, det var sådan et spisested. Men jeg har også taget nogle svære nogle i forhold til sådan crazy aftener og hyggelige aftener, fordi det er sådan... Vandet er meget koldt, men solen skinner. Det er et gammelt billede. Jeg står ude i Vesterhavet. Med ryggen til. Ja. Det kan også være, at jeg bare kigger for meget på min egen Instagram-profil. Okay, så her er der en, der hedder Take me back to this paradise. Hashtag summertime. Hashtag travel. Hashtag Gilly. Hashtag Bailey. Der fik du lige lidt hjælp. Det er billedet med mig på. Hvor irriterende. Det havde jeg glemt, jeg har postet. Du er virkelig brun her. Ja. Sådan. Også lidt rød bagad. Ja, det er også. Glemt solcreme på næsen. virkelig glemt solcreme på næsen. Ja. Og vi havde været syge 2 døgn. Ja. Surt. Eller, jeg havde ikke. Nej. Okay. Så skulle det lige meget, hvis du ikke var. Min mor og bror var syge. Og så skulle jeg hente cola til dem. Okay. Som at være sydpå, og så 2 bier. Jeg sidder med benene oppe. På en altan på et hotel i Dragør. Jesus Christ. Ja, og der er min mutti. What the fuck? Ja. Altså, du er syg i hovedet. You're the crazy. Den sidste for mig. Mm. Lidt modsat af den før. No expectation, no disappointment. Det er også et selfie. Ja. Du kan egentlig heller ikke sige så meget andet. Mit hår er løst. Ja. Det er de på de fleste selfies, ja. Det der. Ja. Okay, så er der det her. Det er forkert. Det er bedre. Okay, nå, så tager vi den om, men Mia får lige en ekstra med billede. Okay. Hvad har du skrevet til det her? Der har jeg skrevet noget med en lastbilskørsel var en succes eller sådan noget. Jeg er stadig helt høj. Jeg er stadig helt høj den første. Tæt på ellers. Ja. Ej, det var da ellers. Du var fucking vildt. Jeg var fucking god. Jeg var et skrevet. Jeg var fucking skrevet. Fuck, hvor er det egentlig sjovt. Nå, man har virkelig postet meget. Ja, det er altså også altid billeder. Det er sådan, altså, hvis man ikke selv har gjort det, så kan jeg faktisk råde til, hvis man har mange billeder på Insta, så prøv lige at scrolle ned til, det kan også være, at man lige skal rense ud af nogen, men det er altså også meget sjovt bare lige at se, hvad har man postet i hvilke episoder i ens liv, og sådan. Mit, det er bare sådan noget mad, så er der lidt ferie, så er der lidt selfie, hvor jeg skriver en eller anden engelsk caption, og så kører det bare igen. Ja, jeg føler også, det er meget det samme, man poster. Så måske lige at hygge med nogle venner, så er der lige lidt mad, så er der lige noget ferie, så er der lige et selfie. Nå, anyways guys, hvis I kunne lide den her video, så like den, og gå ned og følg kanalen, of course, og links til vores Instagrams er selvfølgelig i beskrivelsen. Så kan I selv gå ned og så kan I grine af, hvad fuck vi har skrevet. Eventuelt så kan I kigge på billedet og gætte på, hvad vi vil caption til det. Det må jeg gerne. Og ellers så er der ikke andet end at sige, end at vi ses i min næste video. Goodbye!